er på Skibroen i Tønder i dag, og overskriften kunne tydeligvis være kom i stød på Skibroen i Tønder. Eller mottoet tank din bil med el, mens du nyder et par timer på Skibroen i Tønder. Man kan nemlig tanke sin elbil på parkeringspladsen på Skibroen i Tønder. Her står en miljøvenlig grøn elstander klar. Det er Clever, der har stillet eltanken op i samarbejde med Sydenergi. Man skal have en chip for at kunne tanke el fra standeren. Man kan klikke sig ind på clever.dk for at se, hvor kan man egentlig tanke sin bil her i området. Faktisk er Tønder kommet før Aabenraa, hvad angår en Clever-tank. Måske hænger det en smule sammen med det rallyløb, der fandt sted i Tønder sidste år. Her var det hans kongelige højhed, prins Joachim, der var med fra starten, der gik fra torvet i Tønder.